Jeg vil nødt være inde i den der lige nu. Nu falder den bil sammen. Jeg skal lige... Så skal vi bare på ferie. Så er der pakket, unger. Ja, vi har huset med. Det er godt. Skide godt. Kan du køre? Så kører vi. Ja, du kan sgu køre. Sygt nok. Vi har ødelagt spillet. Mor. Prøv at se ham, mand. Så vi bliver bare hjemme i Prøv år. at se derovre, Gøkken. Nej. Kør nu, Mark. Nå, jeg skal bare clear the area. Jeg skal ikke sådan... Jeg tror ikke, vi skal køre væk med dem på den måde. Vi skal bare...